har stjålet og gemt biblioteksnøglen og spredt falske rygter om, at det nye bibliotek ikke åbner, bare fordi du er træt af, at der skal være glade mennesker, eller hvad? Nej, jeg gjorde det, fordi jeg bor hernede og passer mig selv. Jeg lever i de gamle bøger, og så opdager jeg, at der slet ikke kommer til at være noget magasin i det nye bibliotek. Hvad er det for noget bras? Jamen, der kommer der stadig til at være masser af mulighed for at nyde en god gammel bog. Vi kasserer jo altid for at få plads på reolerne, så der hele tiden kan stå en masse nye spændende bøger, folk kan låne med hjem. Jamen, hvad med freden og roen? Jeg orker ikke alt den støj og ballade. Der kommer sikkert til at vrimle med børn og sådan noget skidt. Tja, biblioteket er jo for alle, så der kommer sikkert til at være børn. Men derfor er biblioteket jo også for dig, og der kommer faktisk et rum, hvor du kan sidde i fred og ro og nyde dine bøger. Men du er nødt til at give mig nøglen først, for ellers sker der ikke noget. Så får du den. Den ligger her under min hat. Jeg snuppede den under næbet på dig i Holsted, mens jeg kiggede på netmedier. Juppi! Så skal jeg bare give den til Kasper. Og så kan det nye bibliotek åbne for fuld musik.